Hej alle sammen, og velkommen til Albertes show. Og nu er det tid til Albertes tillægsmelodi. Alberte er så sej, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Alberte, hun styrer det her. Og nu er det tid til at se på alle de mennesker, der går forbi vinduet, fordi de skal tisse. Der var ikke nogen. Det var synd. Og det her, det er Julie. Og hun er bare så grim. Og jeg er smuk. Og ved I hvad? Jeg synes, du er smuk. Jeg tager hende også lige på den her. Og ved I hvad? Ditte, ikke? Hun har købt en ny hat. Og hun tror, hun er pæn med den på, ikke? Men i virkeligheden, så er hun grim. Hun, hun sagde tak til mig. Fordi at alle folk siger tak til mig, fordi jeg er bare så fantastisk. Jeg er så fabulous. Ej, der står en lille dreng og kigger på mig. Kan jeg så godt forstå? Alberte har fans. Og Ditte, hvor er du henne? Ditte, hun står der. Det er hende med hatten, ikke? Og Julie, hun filmer mig, fordi jeg er så lækker. Jeg skal nu op. Kom Alberte, jeg tror vi har efterladt nok med videoer, vi har. Tak. Se også mine 2 andre videoer, som er lige ved siden af den her. For det vil betyde meget for mig, fordi jeg vil gerne have fans. Og hvis I gerne vil synes godt om min blog, så hedder den Albertes blog. Og den må jeg meget gerne synes godt om. Følg min Twitter, DJ Laf1D. Og følg også min Twitter, Amy, stort S. Det der lille streg nede på jorden, underscore Bieber. B-I-E-B-E-R. Det burde ikke være så svært at forstå. Og jeg er Harry, my pussy. Harry, my pussy. Farvel. Tak fordi I så videoerne. Hej. Miss.